Arbejdernes Landsbank er nu for 9 år i træk kåret som danskernes foretrukne pengeinstitut. Plus vi får faktisk 10.000 netto nye kunder om året. Den udvikling, den ønsker vi selvfølgelig skal fortsætte fremover. Og det er blandt andet en af årsagerne til, at vi tager så mange finanstraininger ind i vores bank. Vi holder et karriereevent, fordi vi tror på, når vi inviterer de unge mennesker ind i banken og oplever, hvad er det egentlig, det vil sige at arbejde som kunderådgiver, så får de en langt bedre fornemmelse for det og bliver langt mere afklaret om, om det er det rigtige karrierevalg for dem. Jeg har hørt om karriereeventet gennem et oplæg, de har haft på vores skole på CBH Business. Dagen i dag har budt på et møde omkring trainee, så har det budt på noget caseløsning og efterfølgende noget spisning og noget networking. Men jeg synes, at Arbejdernes Landsbank som arbejdsplads fremstår jo super godt. Nu ved jeg jo ikke præcis, hvordan det er at arbejde her, men deres værdisæt synes jeg er utrolig godt. De unge her, de kommer lige fra skolebænken. De kommer med nogle nye metoder, de kommer med en ny tilgang til tingene. De er nysgerrige, og de er inspirerende og motiveret. Og det har vi brug for i vores bank. Sådan et event som i dag, det får de virkelig meget ud af. Altså, først og fremmest så møder de Arbejdernes Landsbank. Så kommer de til at møde en masse andre studerende, hvor de kommer til at have fingrene ned i de her cases. De finansstuderende, I vil tale nu, de får meget med. Fra dag 1 af møder de faktisk vores kunder, som er vores aller helligste. Så vi giver dem faktisk et stort ansvar, men vi er sikre på, at det kan de godt håndtere. Vi tror på, at har du den rigtige personlighed, kombinerer det med den faglighed, vi kan klæde dem på, så får vi nogle af landets bedste rådgivere. AL fremstår som virkelig en god arbejdsplads, hvor man har mulighed for at opnå de karrieremål, man selv har, og at de har respekt for medarbejderne. De gør rigtig meget for at holde på medarbejderne, men med samme tanke om, at kunderne altså skal passes rigtig godt på.